Hej og velkommen YouTube til en the video. Sidst jeg filmede, der var der en Brothers in Arms video. Der var jeg i gang med at snipe, men nu skal vi snipe i virkeligheden. Der var ikke en rigtig sniper. Og vi har min fætter med, Ralle. Hej. Og Fie. Hej. Bie. Når vi skal snipe med en Max Force sniper. Der kommer også nogle shotgun videoer ud. Nu skal vi skyde en pædofilmand, en ko og en hare og en giraf. Og Ralle han er lige ved at lave dem. Skuddene. Jeg har fundet 8 skud frem. Og det, jeg tror det er en Barrett. Og vi kan lige lægge os ud med sniperne. Den er tung. Om vi lige kan få en force med, hvad der skal ske. Og Ralle går bare i gang med at lave skuddene. Og så lige se. Det kan vi så ikke. Sådan. Men ja, nu skal I lige se, hvordan man laver skuddene. Prøv den her i den her kjole. Med 8 skud i. Og så huller i bunden. Ned i en spand vand. I 10 sekunder skal der være vand i. Hov, der røg sgu 2 ud. Tæller du overhovedet? Tæller du antalt? Jeg bare lige sådan her. Nu er der altså i hvert fald gået 10 sekunder. Sådan der. For jeg har talt til 15. Eller måske også lidt for hurtigt. Ja. Ralle vil tørre sine hænder nu. Du kan lige tørre dine hænder. Ja. Mouse myself to the twilight. Og jeg kan lige se, at vi bor lige ved siden af en mark her. Så hvis nogen af jer, der... Hvis nogen... Nej, det gør vi ikke. Stiller vi pladen op af den her pæl? Der er nogen, der bor... Hvis der er nogen, der bor tæt på her, så kan vi måske være sammen i YouTube. Men det ved jeg sgu ikke. Jeg gider. Og Ralle er måske min nye YouTube-partner. Og så går vi i gang. Han skal bare lige tage sine hænder. Og så er vi ready for deployment. Take my hand, cover in the hair. Take my... Det er vildt, den kun tager... Jeg kan lave en mega lang video, den tager kun 5 minutter upload. Det er sindssygt. We good to drink. Hey, jeg tager lige den der blyant. Hvorfor fuck er der så mange blyanter? Jeg kan lige tegne. Hvad synes vi skal tegne? Så han er bare lige en streg. Sådan. Det er stregen Jens, kalder vi den. Så er vi klar, Ralle. Nu får I se, hvordan man... Den er sådan der, når man køber den. Trækker man den så tilbage. Så putter man så de røde, der er her på. Den prøver man så ind her. Hvor der også så forestiller sig nogle skud. Og så her er der også nogle tegn, de er bare lidt usynlige. Som er også deroppe. Prøver man ind, indtil den går ind, og så siger klik. Klik. Trækker man sådan ned. Og så er man ready. Jeg vil lige sige, at der er ikke en aftrækker. Der er ikke nogen aftrækker. Men du skal hive den her hårdt tilbage, og så... Ja, I kan lige få en force med. Du shooter. Okay. Klar? Yes, sir. Ramt. Vi fik det sgu med. Og ja, han blev sgu ramt lige i siden. Og det dernede, det skal I ikke tage af, men... Shit, han sigter på os! Nej, prøv at skyde. Og nu vil han så skyde igen. Nu. Lige halsen. Ja, der blev han sgu ramt lige i halsen. Der, undskyld. Der, ja. Og nu skal vi se. Er I klar? Go. Ja, den er lidt svær. Ja, det er svært at holde en iPhone og så også skyde for ham. Men den blev ramt lige lidt over. Så nu prøver han at ramme. Ja. Der kunne man se den vibrerede, og han ramte. Jeg kan sige det, Ralle, du lavede næsten hul. Det er sgu ærgerligt. Nu rammer vi giraffen. Så skal jeg lige lidt væk. Det tager... Øj! Og han ramte
med næsten. Det var et rigtig flot skud. Næsten lige musklen. Det må have gjort ondt. Og ja, I får lige... Ralle skyder lige et skud nu. Så kan I få lov at føle med her. Der. Send det på ham. Sådan en form. Kom nu. Og så ser vi lige hans ladegreb. Så er der 2 skud, tror jeg. Ja. 2 skud tobak. Og Næsten i hjertet. nu prøver vi lige at se. Kom nu, skyd! Er jeg klar? Yes, sir. Ui. Og han blev ramt. Ja, faktisk tæt på. Nej, det skal I ikke have vide. Kom. Så prøver han at ramme haren nu. Nej, bare ramme manden. Prøv at se, kan du det? Ja, du skal ikke ramme. Oj! Det var ægermen tæt på. Så vi kan sige, at han har skudt der. Og hernede af. Den der skal ikke tage af. Og han har ramt der hegnet næsten hul. Og giraffen næsten i musklen. Det var det, vi havde for i dag. Der kommer en til Force video ud. Nå, vi ses.